Jeg vil helst ikke gøre nar. Jeg ved ikke, hvor du har det derfra med at gøre nar. Kan du lide at svømme? Men nu synes jeg faktisk, alt det her spasseri, det er helt i orden. Var det virkelig så svært at være alene? Vi skal på tur! Yeah!